dag er vi på gaden, og det er vi sammen med Erik Clausen, som alle på Vesterbro kender. Og Erik, fortæl mig lige, hvordan er din relation til Vesterbro egentlig opstået? Ja, min egentlige relation, det er, at jeg elsker Vesterbro og har altid gjort det. Fordi jeg er vokset op ude i Sydhavn, men jeg stammer sådan set herfra og hele min mors familie. Og nu står vi foran Folkets Hus, den dejlige bygning her. Men før i tiden var det en gammeldags bygning, sådan i historisk stil. Og ligesom Ungdomshuset, altså Folkets Huset på Jagtvej var, inden at det blev terroriseret. Og derinde, det var jo fagforeningsballer. Og det er jo lidt et historisk sted, jeg står her og føler rødderne spire ned i jorden, fordi der træffede min mor, min far, til et fagforeningsbal, og min far, han var en rigtig charmetrol, og han var, jeg tror, han kunne hypnotisere. For i hvert fald min mor, der var en rigtig pæn og meget køn pige, hun blev hypnotiseret herude i baggården. Okay. Og så gjorde de et eller andet, man ikke må sige eller tale om her i den nye puritanske tid, men i hvert fald omfavnede de hinanden så meget, så der kom et barn ud af det. Og det var dig. Det var min storebror i første omgang, og i anden omgang gik de til bal en gang til, og så kom jeg. Og så kom du. Så Folkets Hus her var rammen om min families kulturelle aktiviteter. Og herinde i det gamle Folkets Hus, min morfar, der var arbejdsmand og mekaniker og alt muligt, han lavede forskellige revyer derinde. Han kunne både, han kunne mange ting. Han hed Axel Knudsen, og han kunne både male, og han kunne skrive sange, og han kunne optræde. Og der lavede han forskellige revyer derinde. Og der havde han også min mor med i forskellige roller, som hun lavede. Så derfor er Folkets Hus her, det er noget, der ligger meget tæt på min families kulturelle historie. Og udgangspunkt. Men, ja, og jeg kunne da, var det begyndt jo også tidligt at male og optræde og sådan nogle ting. Men at blive star i sin egen familie, det var svært. Ja. Fordi henne i Hedbygade var der en digter, som de var stjernen i min families kulturelle billede. Det var Tove Ditlevsen. Barndomsgade. Skal vi ikke gå hen og se på det? Lad os gå hen og se på det. Se, de har lavet et Tove Ditlevsen-digte her. Her står vi jo meget apropos det, du sagde om, hvem den som var den kulturelle stjerne i jeres familie. Og det er netop Tove Ditlevsen. Ja, vi står her ved Hedbygade, og inde i en af de baggårde ved siden af Tove Ditlevsens opgang, der boede min mor og far i en fattig lille lejlighed. Ja. Og de havde ikke ret mange penge. Men det havde de andre folk jo heller ikke. Men de kendte hende altså. Og de kendte Tove Ditlevsen, og det var min families og Vesterbroernes store stjerne, som de følte var hendes eget. Og hun fik jo på mange måder en ulykkelig skæbne, for hun lod sig lokke ind i den der diskrete middelklasse og kulturelle overklasse, hvor man ikke regnede hende egentlig for selvstændig kunstner og digter. Hun havde jo ikke baggrunden. Man regnede hende for sådan lidt sociologisk fænomen af en pige fra Hedbygade, der kunne stave og så videre. Og det betød, at hun havde en på mange måder en mental svær tilstand. Men som jeg siger, man kan ikke både få elitens beundring og folkets kærlighed. Tove fik folkets kærlighed, og det betyder i dag, at Barndommens Gade er blevet berømt. Og nu har hun fået lagt et af sine digte ned her, hvor der står: alene for dig, der brænder et lys i natten. Det brænder alene for mig. Og puster jeg til det, så flammer det op og flammer alene for mig. Men ånder du stille og ånder du tyst, er lyset pludselig mere end lyst. Og brænder dybt i mit eget bryst, alene for dig. Det er jo smukt. Og så gjorde både filmen, Barndommens Gade, og ikke mindst sangen, som jo er utrolig smuk, Barndommens Gade, det gjorde stedet kendt. Og der fortalte min mor, at da Tove Ditlevsen døde,
der blev hun bisat fra kirken på Enghav Plads. Og der var ikke mange venner bekendte inde i kirken, der kendte Tove. Men det var der til gengæld ude på pladsen. Da porten blev åbnet derindefra, der gæsterne, de fik et chok. Hele Enghav Plads var fyldt med tusindvis af mennesker. Det det Tove lykkedes for hende, det var, at hun nåede ikke frem til, at hun bare skulle beundres, eller blive berømt, eller bare skrive noget. Det hun nåede frem til, det var, og det er det, vi skal nå frem til, det er, at det handler om kærlighed. En kærlighed, vi tør modtage, fordi man føler i Toves dækning, man er god nok til at blive elsket af den. Den har betydet meget. Og som du sagt, var meget åben med sin egen svaghed, ikke? Og det gør jo også, at den, der læser det, føler sig berørt på en helt anden måde, ikke? I hjertet. Det er klart, havde hun været perfektionist, der havde lagt sit miljø bagfra sig og blev... jeg mener, det er en styrke at tør vise svaghed. Det vil sige, at I boede i opgangen ved siden af? Vi boede her nummer 28, inde i baghuset. Ja. Hvordan var det så dengang? Altså, nu om stunder, så ser man jo aldrig børn. Nej, men så sker der det. Vi er nu under krigen i de fem forbandede år. Ja. Og samtidig havde der været i 30'erne en stor socialpolitisk udvikling. Blandt andet havde man bygget en masse nye boliger ude i Sydhavnen. Ja. Så min familie boede på Ny Carlsbergvej, Saxogade, Enghavevej. Og de rykkede så ud til Sydhavnen. Hele familien. Ja. Og som min mor fortalte, der stod jeg med en lejlighed med en altan, og hun græd af glæde. Ja. Og børn voksede så op i en fantastisk tid, hvor der hed de store årgange. Der var masser af børn. Hele gården var fyldt med unger til langt ud på aften. Gaden var så øde, så vi kunne spille brudning som fodbold. Og gaden var så øde, så vi om vinteren lånte vi en vandslange af viseverden, og så strøg vi gaden over med vand, så vi kunne løbe på skøjter på gaden. Hvad så med alle de gamle damer, der kom næste og, dag på fortorvet? De måtte passe lidt på. Og det her i Sydhavn, det er nye kvarter, at blanding af losseplads, det var hvad grund kommunen kunne give sådan nogen som os, ikke? Så når vi gravede i jorden, så var der ikke noget med guldhornene, der kom op. Det var jo i høj grad gamle konservståelser og cykelhjul, der kom op. Vi kunne ligesom se, hvad de regnede os for, dem der skulle bo i Sydhavn. Så vidste vi det. Men det betød også, at jeg havde lidt svært ved at forstå Danmarks historie og fædrelandsangene med alt det der. Men det var på mange måder et dejligt sted. Og det var ganske enkelt, fordi os, der vi følte, det var fattigrøver, mange ufaglært, enkelte håndværker, men vi følte, at alting gik fremad. Ja. Og det klæder folk, at tingene går fremad. Ja. Det klæder os, så vi rankede ryggen. Ja, og først gik vi jo i nogle barakker ude på Bagnehøjde skole, havde skillelang til skole. Så byggede de en ny skole i Pet Knudsensgade. Ja. Og ved indvielsen kom vi flere hundrede børn over fra Bagnehøjde skole, jeg husker, som det var i går, med skolelærerne og klasserne. Og forrest havde man lånt de lokale fagforeningsorkester, og de kom med de røde faner. Og da 700 børn gik ind i en stor skolegård, der slog hornorkestret over i internationale. Og det var fuldstændig naturligt for os, at sådan var livet, sådan troede vi, alting var. Og de lærer, vi havde, jeg er jo altid heldig. Tit heldig. Så jeg var så heldig at få, tror jeg, Storkøbenhavns allerdygtigste og bedste og mest antiautoritative lærer, Svend Christensen, som mange kender. Og det var sådan, når han startede skoleåret, så kom han, han havde meget humoristisk land. Så tog han skemaet, så rev han det stykke. Så sagde han, det er mig, der bestemmer her, det er mig, der er læreren. Det der med religion og historie, det tager vi ud af skemaet, det skal jeg nok fortælle om. Det skal siges, at han var en fremragende fortæller. Så når han havde fortalt om Napoleon og grækerne, så kunne vi huske det. Så sad det fast. Og så sagde han, I får ikke nogen lektier for hjemme, for det bliver jo ikke til noget. Det var jo ikke nogen hjem, hvor du havde lektiehjælp. Ja, så havde vi jo arbejdet om eftermiddagen, lige fra vi var 12 år af.
Og du kunne ikke først gå i skole og så arbejde til klokken 6-7 stykker om aftenen, og så gå hjem og gøre lektier. Det blev ikke til noget. Men hvorfor blev du så ikke så længe i skolen, når du havde sådan en god lærer? Det hang jo også sammen med det. Fordi dengang var der sådan et, med man skulle tage en mellemskole, adgang til mellemskolen. Men da jeg så, hvem der ville derind af dem, der gik på skolen, og da jeg så, hvad lærer de var, så spillede jeg dum til prøven. Nej, selvom jeg spillede dum, så bestod jeg prøven. Nej. Men så gik jeg op til inspektøren og sagde, at jeg ikke ville i mellemskolen. Nej. Så blev han tosset, og så kaldte han på min mor. Ja. I mellemtiden var min mor blevet skilt. Hun var alene med Jørgen og mig, min storebror. Okay. Og det var anset for et privilegium, for hos mødre, der må man alt. Det er jo det. De er meget mere generøse. Hos fædre skal man gøre lektier og blive ingeniør og blive til et eller andet. De er ikke selv at blive, og så kan du få et par på skrinet. Ja. Og så gik min mor med op og sagde, hvis drengen ikke vil gå i mellemskole, så skal han blive fri fra det. Hvis jeg går i fri mellem fortsat, så kan jeg fortsætte med de gamle kammerater, plus den samme lærer, Svend Christensen. Så kunne jeg ikke lide at gå i skole. Jeg synes, det der med institutioner, det har det ikke... Nej, det er vel ikke meget. Nej. Og jeg synes, man sad derinde, og jeg kiggede sådan ud af vinduet og tænkte, der må være... jeg følte ikke det derude, det var en trussel om ballade eller problem. Jeg følte det derude var et løfte om de store fortællinger. Ja. Og det viser os det ikke. De arbejdspladser, byggepladser og andre ting, jeg har været på, det er der, jeg har mødt de store fortællinger. Det, jeg har mødt, når jeg har gået på kursus, det har været reproduktioner af de store fortællinger. Det har været sekundært. Det har været efter. Så da jeg blev fyldt 14 år, så skrev jeg for skolen. Ja. Men hvis du nu selv havde haft børn i den alder i dag, jeg formoder, at dine børn er ældre, ville du så også kunne sige til dem, at vi skal bare gå ud af skolen så hurtigt som muligt? Har jeg faktisk gjort. Altså, der er ingen af mine børn, der har en uddannelse, men de arbejder med mange forskellige interessante ting. Jeg vil jo nu nok, det må jeg sige. Og det betyder jo også, at men der er det jo, havde jeg jo heller ikke regnet med, at vi oven på 70'erne, 60'erne og 70'erne kom ind i en tid, som er så smalsporet, og som er så småborgerlig og så snobbet, som man siger, hvad laver du? Ja. Og alle de unge, de higer efter at få en eller anden eksamen, og mange går på et eller andet kompliceret studium, og så kommer de ind i et firma, hvor de laver rutinearbejde, du lige så godt kunne have sat næsten en ufaglært til. Selvfølgelig er der et tilhænger af, at hvis du er hjernekirurg, så er det meget godt, du har en eksamen og nogle gode prøver, og lige sådan, hvis du er pilot, der skal flyve os til Mallorca, ikke? Ja. Men i min familie og i min omgangskreds, der har vi været konsekvente anarkister. Og fordi, som min kammerats søn Thor siger, det der med at lære at lave film, du kan da bare gå over på biblioteket og låne en bog, der står jo hvordan. Og det er jo sådan set rigtigt, ikke? Ja, plus man lærer det, learning by doing, ikke? Det mener jeg, og hvis du så spørger, de gange jeg har lært noget, så kan jeg finde sig af kurser. Jeg kan jo godt holde ud at gå på et kursus 14 dage, men så har jeg heller også ikke så heller ikke længere. Nej. Jeg er skide bange for, at røven skal vokse fast til en eller anden kontorstol i en institution. Ja. Og der har du med, når de vokser fast rundt i institutionen, så går det op i hjernen, og så kommer din lærer til at ligne en reproduktion. I stedet for en vild voksende skov, kommer man til at ligne en reproduktion af et kontor. Ja, eller bagdelen bliver også ligesom, der bliver lidt mere bredt på, kan man sige. Nå, sikkert en historie. På Enghavepladsen nu? Jeg synes, vi går i Enghaveparken og taler om parkdans. Ja. Det, der var karakteristisk ved min barndom, det var, at vi havde arbejdet efter skoletid. Ja. Og det var min mor glad for, fordi så kunne vi bidrage til husholdningen lidt. Ja. Og jeg tror ikke, jeg har kostet min mor noget, siden jeg var 12-13 år. Ja. Fordi der tjente jeg penge selv til tøjet og gale kostpenge derhjemme. Og jeg synes, det var sjovt at komme ud. Og jeg startede heroppe på Vesterbrogade min erhvervskarriere ved at være bud hos en urmager. Og det var et rigtig godt job, fordi der skulle du ikke køre med tunge varer. Nej. Der kørte man bare med reservedele med små konvolutter med tandhjul i og knækkede brillestænger, der skulle svare sig sammen og sådan nogle ting der. Og jeg elskede det der, ud fra Sydhavnen, fri fra skole kl. 2, op på Vesterbrogade ved Grand Hotel.
og så rundt i byen. Ja. Og der lærte jeg byen at kende. Ja, det er også og det der, ja, det er det altså. Og det der at bruge sin by som chauffør, som ølkusk, ja, som håndværker, ja, som bybud. Du kommer rundt alle mulige vinkler. Ja. Der lærer man virkelig alle mulige gårde og firmaer, ja, og ting af sted. Jeg kommer til et firma med brillereservedel, og de handlede med glasøjne, og det glemmer jeg aldrig. Jeg vil lave det på film en dag. Der står du pludselig med en montre og venter på at få en brillestang. Og så ligger der 200 glasøjne og kigger på dig i forskellige farver og, og toner. Og det var jo en del. Det var en øjeåbner, kan man godt sige, ikke? Og der opdagede du, at der var mange svejere, blev vi kaldt, rundt i byen, det er, ikke? Og så nogle gange, når vi havde god tid, der gik jeg så i skole samtidig, ikke? Og så var man hjemme ved 6-7-tiden der om aftenen, og så var det så ud at træne på racercyklen sammen med de andre drenge der. Og der kunne vi så fortælle de forskellige historier. Ja, fordi der var en elementær ting ved ungdommen, som du er træt om aftenen. Det er en voldsom energi, du har, den skal du have brugt. Og det er fuldstændig elementært. Hvis ikke du har brugt den, så begynder du at lave ballade. Så får du lyst til et eller andet hen under kl. 11 om aftenen. Så derfor er det så vigtigt, at de unge har et hårdt fysisk arbejde. Og jeg mener, at det er helt forkert, at de går i skole så lang tid. Jeg mener, at skolen, de sidder alt for meget stille, og det bliver man sgu dum af. Og jeg mener, at man skal lave en skole, som er værkstedsbetonet, og hvor de reparerer motor og laver forskellige andre ting, og vedligeholder skolen, og vedligeholder noget under som håndværk. Men så, den her Enghaveplads, den har betydet meget for mig. Nu, jeg taler jo lidt om min barndom og ungdom også. Kulturen nåede jo ikke så langt væk fra de hellige haller og det bedre borgerskab omkring Kongens Nytorv og Hellerup. Så den kultur, der nåede herud, det var jo gøjl. Og her kom Cirkus Arena. Med, de stod telt op her, og så var der ellers luftgynger og ting og sager. Var der virkelig plads? Og så kom der, ja, det var der. Så kom der farver. Det der var jo ret åbent, ikke? Ja, det var ikke glad, det var. Så kom der fest og farver. Ja. Og der fik jeg nogle af mine første kunstneriske indtryk her. Og det var blandt andet i form af Abdullah, verdens stærkeste mand. Okay. Og han kunne få hjertet til at stå stille. Og der sad vi der og så på Abdullah. Men der var det også den måde at omtale tingene på, ja, som vi brugte senere. Det var jeg meget optaget af, da jeg var dreng. Så kom der en mand ind, og han sagde jo ikke bare, ja, nu kommer der en stærk mand. Og du mener præsentationen? Så kom der nogen ind og kaldte os tumper, uønskede børn, proletarunger, som blev kigget på med skæve blikke, eller som tog dit liten skriver, gaden giver dig det vigende blik. Møder du det blik senere igen, så ved at han er din ven. Ja. Altså, det blik. Men han kom ind i flot tøj og bukkede for os og kaldte os æret publikum. Ja, æret publikum. Nu har vi nu fornøjelsen at præsentere her på denne fantastiske plads. Direkte fra de store verdenscirkus rundt om hele, er det endelig lykkedes at få fat i den berømte, stærke, verdens stærkeste mand, Abdullah. Abdullah kommer nu her til ære for dem kære publikum, der var den igen. Mine damer og herrer. Ja. Og sådan bliver du ikke budt velkommen op på jobansøgningen. Nej. Vel? Der bliver der, eller når jeg kommer ind på det Danske Filminstitut, selvom jeg laver en række succesfilm, så går jeg ind på instituttet, så kigger de sådan og siger, hvad vil du? Hvad vil du? Siger jeg, jeg hedder Erik Clausen. Nå, det der, så lader det som om, de ikke kender, ikke? Der er ingen, der siger, her har vi Filminstituttet. Det er et sted for kreativitet, for livsglæde, poesi og udfordringer inden for filmen. Det vil være fantastisk. Men vi sidder selv i det samme udvalg i Vesterbro Kulturudvalg. Der sidder de også sådan der et eller andet, ikke? Og der tænker man, nej, har vi problemer? Er vi ved at behandle et eller andet brækkeben eller hvad det er? Kom nu, mand, læs et digt. Solen stops, og solen går ned. Ligegyldigt, så ved Vesterbro besked. Lad os nu komme i gang. Skal vi gå lidt ud? Ja, vi går lidt ud af. Men altså her, der havde vi meget store oplevelser med cirkus. Clausen og Petersens Gadecirkus, vi har optrådt her rundt omkring. Og der stillede vi billedcirkus op her. Og det var bevidst for at lave en reference til det, jeg fortæller om.
Altså det var ikke, det var, hvad skal man sige, der var ligesom nogle ting, der hang sammen. Ja, ja, nu sidder vi her på Enghave Plads. Sådan har han jo ikke altid set ud. Men er det ikke en plads, der har betydet meget for dig i dit liv? Jo, det synes jeg, den har, fordi, som jeg tidligere fortalte, så er nogle af de første kunstneriske oplevelser, jeg havde, det var her på Enghave Plads. Ja. Det var, når der kom Tivoli med telte, dødstruen. Det var, ja, der var nogle mænd. De kom jo ud og stod som en anden klitisfus ude foran. Og lige pludselig oplevede jeg også, at det med sprog, det ikke altid var ligesom hjemme i gården og opvise verden. Væk med, unger! Meget unger! Og i skolen blev der også talt ned til en nogle gange, undtagen min egen lærer. Men lige pludselig kom der en mand ind i flot smoking og kiggede på os frække unger rundt omkring, som havde stjålet pengene til at komme ind for. Og så bukkede han og sagde, ærede publikum, mine damer og herrer. Rigtig hjertelig velkommen her i Cirkus Arena. Vi har nu fornøjelsen at vise det ærede publikum. Og det var jo virkelig noget, man følte sig glad ved at blive tiltalt. At du blev ikke tiltalt som et problem, men som et ærede publikum, som er meget velkommen til at se. Og det er nu lykkedes os. Og så i stedet for, at mennesket var et problem, så fremhævede han det som en attraktion. Det er nu lykkedes os, at de skal møde et menneske, der er verdensberømt. Der er fuldstændig forunderligt skabt. Han kan få hjertet til at stå stille. Han har umenneskelige kræfter. Han kan løfte fire af publikummerne ligegyldigt hvem. Han kan lægge sig på en sømseng uden at føle smerte. Vi har nu fornøjelsen at præsentere direkte fra Egypten, mine damer og herrer, verdens stærkeste mand, Abdullah. Og dermed var alle de andre røvhuller på Vesterbro, der troede, de var stærke. De var jo allerede dementeret af noget ting, for nu var det den stærkeste. Og så kommer Abdullah jo ikke ind som en undskyldning. Han kommer jo ind sådan her. Og det var fanden, det var der noget ved. Det kunne jeg forstå. Og som man så gik ud, så var det jo fest og farver. Der var ikke noget med det gromme leret eller pH-lamper. Det var kulørte lamper lige på og hårdt. Og så havde det jo en tiltrækning, den stemning og de farver, det fik ligesom sådan noget kærlighedsmæssigt op i sig. Så det blev jo et sted, hvor man kiggede efter pigerne, mødtes med pigerne. I radiobilerne viste man sin kærlighed ved at køre frontalt ind i dem. Så det sagde bang, og de bankede hovedet. Hvem? Det er min ven, John, kan jeg sige. Ja, du er også min ven. Hej. Det er min ven. Og så... Så der var virkelig fest og farver der. Ja. Så det synes det jeg, men... Jo, det har du brugt meget i det har, kan jeg da se. Ja, men jeg kan også se det i min kunst, fra den farveskala, jeg har. Den er jo ikke fra Kunstakademiet, den er jo i høj grad fra de omrejsende... Det er din egen streg, Clausen. I hvordan slår det? Jeg sagde det ikke til dig i går. Jo, jeg er glad for det. John har lige fået en bog med mine tegninger, og så han ved, hvad det er, jeg render og laver. Ja, det er en gang lang. Og så så jeg Kim Larsen, så sagde jeg til dig i går, han var hjemme på besøg dig. Ja, sagde du. Ja. Ja, så han kom på cykel. Det er sjældent, han kører på cykel. Jamen, det er fordi, han er gået og lavet plade lige herovre i studiet. Nå, på den Ja, han måde. Har været her i flere uger. Men John, nu skal vi lige gøre noget. Skal vi lige afslutte noget, så kan du ikke være sød lige og... Jamen, sæt dig over imens, bare fordi vi er lidt sent på det. Det er ikke for at være ubehageligt. Vi ses. Okay. Ja. Så, meget af det der med de farver, det har jo præget mine ting, det er da rigtigt. Ja. Men også den måde, I udviklede jeres første cirkusforestilling. Ja, så Sylvester og jeg. Sylvester kom jo også ind sådan her. Så på et tidspunkt, nu springer jeg lidt i det, og det har ikke noget med Enghave Plads at gøre måske i første omgang, men så ville vi jo gerne være kunstnere, og det blev vi så også og kom til at udstille i de fine haller i Charlottenborg og der. Men vi syntes, det var nogle dødbider, og vi var meget skuffede. Så blev vi enige om, hvorfor ikke gå tilbage ind, spole tilbage til vores udgangspunkt. Og det var simpelthen Tivoli. Farver, gadegøjl. Cirkus, gadegøjl, gårdsanger. Så når vi begynder at lave musik, så laver vi gårdsangermusik. Ligesom mormors kolonihavehus og frihed og frihed. Jeg flyver mormor og sådan nogle ting der. Og, vi havde det begyndt at have det skægt, og vi arbejdede med farver. Vi sagde, nu udstiller vi på gaderne, og vi laver et stort projekt her på Enghave Plads.
vi lavede en manege, og så lavede vi nogle små gøjlernummer, som svarer lidt til den kultur, der er på byggepladsen, hvor man konkurrerer hele tiden og laver nogle tricks og siger til den uvidende lærling, der kommer første dag, kan du ikke gå ned til mester og hente nøglen til svangerskabet? Ikke? Og sådan nogle dårlige historier og sådan nogle ting. Og så havde vi en havefest ude, jeg boede på Amager. Og der samlede vi en masse venner. Og så lavede vi noget forestilling, Sylvester og jeg. Og, fordi vi kan godt lide at optræde og fortælle og så videre. Og så lavede vi forskellige ting. Og så grinede de. Og så sagde Sylvester bagefter, ved du hvad, alle vores sammenbitte, sure, venstreorienterede venner, dem kan vi få til at grine. Så kan vi få alle til at grine. Også i Jylland. Og så startede Klamen og Petersen. Men nu synes jeg, at vi skal stoppe her, og så vil vi fortsætte. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt at lave sammen med jer. Det synes jeg. At vi kunne fortælle noget mere om Vesterbro. Jeg kunne godt fortælle mig, og tænke mig at fortælle nogle om nogle oplevelser fra Halmtorv, da der var Fragtmandshal. Og der var, der var fandme liv. Jeg vil ikke sige, at der var glade dame, der var i hvert fald liv. Al transport til hele København, fra København til hele landet, det gik sgu ind gennem. Og så var der banepakkerne op på banegården. Og der løb jeg og nogle andre rødder hele tiden at lave penge, fordi vi skulle tjene lidt ekstra. Og selvom vi havde budplads, så samtidig med budplads, kunne vi godt lige køre ned en time og hjælpe til nede i Fragtmandshallen og var tryg på. Det kan vi fortælle om. Og så en anden ting, jeg synes også, vi skal komme ind på, og det kan være, der er nogen, der melder sig. Men det under Vesterbro, jeg vil kalde det. Vesterbro, de myter, der er om kendte kriminelle. Ikke de der bonderøve, eller de der tumper, der render rundt og slår deres kammerater ihjel med forskellige stoffer. Ja. Men rigtige gangster, der var stil over. Ja, der var stil over det. Og der er nogle myter, som går helt tilbage til 2. verdenskrig. Og der skal vi lige prøve at tjekke noget stof der. Der er nogle meget spændende, meget spændende historier, der er der. Så fortsættelse følger. Tak for nu, ikke? det har som altid været sjovt. Ja, det var en fornøjelse. Ja, det var rigtig hyggeligt. Og sikkert hvad det blev, det må jeg nok sige.